Nu når vi endelig er alene, hvad synes I så, vi skal gøre til sidste skoledag? Jo, altså, jeg har nogle idéer. Altså, det skal selvfølgelig være noget, som der er spændende og noget, man ikke glemmer. Og selvfølgelig, det skal også være dyrt, jo. Skål for det. Jeg har knippet min datter. Lille en, Jeg har faktisk også en idé til sidste skoledag, eller har vi kunne for eksempel lave den klassiske, hvor vi kommer for sent til skole. Ej, drenge, har I hørt det? Har I hørt det? Har I hørt Mathias' idé? Hvad? Kom for sent til skole? Nå, okay. Det var sgu en god idé, ham klækken fik der, men hvor skal vi dog starte? Jeg har en idé! Just give me a try. Just give me a try. René, altså, hvad sker? Kom væk, René bare har afløst for sin skoledag. Okay, prøv lige at høre her. Jeg har en idé. Okay, hvis vi gerne vil have sidste skoledag, så bliver vi nødt til at bryde ind i hallen. Og for at bryde ind i hallen, så bliver vi nødt til at få nøglen på Renés kontor. Nøglen ligger i en bankboks på Renés kontor. For at vi overhovedet skal have mulighed for at få fat på nøglen, så bliver vi nødt til at lægge en plan. Mammen og Sofus starter på taget. Vi er i position.